Alle de dressinger og mayonnaise, som vi plejer at bruge til vores burger, de stammer altid fra halv mayonnaise og halv creme fraise. Lidt fedme fra mayonnaisen og syrlighed fra creme fraisen. Det der problem bare, det er, at de her mayonnaise, vi køber ude i supermarkedet, de er ikke altid lige gode. Det andet problem der er, det er, at mayonnaise er faktisk rigtig, rigtig svært at lave. Olie ganske, ganske forsigtigt ned i noget æggeblomme, mens det piskes hurtigt. Og det går som regel altid galt. Jeg har verdens fedeste tricks at gøre det på. Og hvis I følger mig, så bliver I også verdens hurtigste til at lave mayonnaise. Hernede i, der har jeg æggeblommer, jeg har lidt salt, og så har jeg lidt eddike. Her tager jeg æble, cider, eddike. Og så det der trikset, det er faktisk, at man tager olien, og olien hælder man ned af staven på stavblenderen. Sådan at olien den ligger sig oven på æggeblommerne. Man skal have cirka 1/5 æggeblommer og 4/5 olie. Lige så stille skal olien lægge sig oven på mayonnaisen, og når man tror, man er ved at være det, som vi er nok cirka der, så sætter man stavblenderen ned, og så giver man den gas. Er I klar? Det går stærkt. Man må ikke bevæge stavblenderen, før at den har sat sig. Så arbejder man lige så stille op. Lige så stille op igennem olien. Og værsgo, mine damer her. Den smukkeste mayonnaise.